Mine damer og herrer, vi er samlet i en verden af film. Film, som taler til os på hver deres sprog. Sprog, som alle kan forstå, og som har budskaber, der skal fortælles. 2 studerende samlede filmskaberne og deres budskaber, og viste Aalborg, at filmens fantastiske verden er for alle. Sammen skabte de Riberprisen. Altså jeg tror, Aalborg får det ud af det, at efterhånden som prisen bygger sig op, så bliver I en markant filmby. Det tror jeg er helt centralt. De byer, der laver initiativer, der er fastholdende, der er vedholdende, de bygger også en kvalitet op, og det synes jeg, Riberprisen faktisk er i gang med. Altså dengang jeg først fik at vide, at der skulle laves en Riberpris, så blev jeg godt nok glad, fordi at jeg så en anerkendelse i det arbejde, jeg havde været med til. Jeg har støttet Riberprisen de sidste par år, fordi jeg synes, det er en rigtig god sag. Og vi vil gerne hjælpe til altid her i Landergruppen med alt, hvad vi kan på dekorationssiden og lyssiden, som vi er stærke på. Hvis Riberprisen bliver større endnu, og vi får mere presseomtale, så tror jeg, at det kan komme til at betyde rigtig meget for Aalborg som kulturliv. En god kortfilm er en original historie. En historie, der rummer spændingen, der rummer overraskelsen, som er eksplosivt fortalt, både i visuel stil og i selve fortællingen. Så jeg kan godt lide, når den bliver rundet underfundigt og eftertænksomt af. Så tror jeg, man har en god kortfilm. Vinderen af årets Riberpris er derfor til Morderigs Begær. Jeg blev mest overrasket over, hvor professionelt det var. Og samtidig, hvor sjovt det var sat sammen og arrangeret. Altså det var ligesom at være til Oscars, tror jeg. Velkommen til Nordjyllands største filmfestival. Velkommen til Riberprisen 2009.